Derfor havde vi sagt, at du sagde, at det var finde mange ylige gange. Det er så funge, ja. Nå, for eksempel spiller billiard. Du kan spille PlayStation. Ja! Åh! Oh! Du kan lukke film. Og på fredag var det disco, så kom det hjem, hvis du havde det. Det havde vi ikke.